præsenterer Mænd uden slips med Lasse Thyer. Har du nogensinde set mig nøgen, når jeg sidder her og klapper papegøjen? Når der er dyt i bamsen og en tur på taget, så høj, så er vi flade. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvad der kommer her til er Lasse Thyer. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvad der kommer her til er Lasse Thyer. Han er alle damers ven, når han selv fortæller. Men sniksnak og spil skak, det er slet ikke det, der tæller. Tyren, som vi kalder ham, er proletar Don Juan, 4 dobbeltmester i veteran petang. Lad os tage en lørdag aften, Tyren han skal ud og sjakke. Han er så meget på toppen, at han glemmer sin frakke. Første stop på turen er en karaoke bar, eller første chance for at møde en rigtig god cigar. Og han kigger sig omkring, leder efter nappefugle. Den første pige han ser, hun ligner fedtmule. Og hendes veninde, ja hun ville fame være svær at bjerge, men den der kæmpe røv kunne kickstarte en rumfærge. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvad der kommer hertil er Lasse Thyer. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvad der kommer hertil er Lasse Thyer. Hans blik mødes pludselig med en sød sommerpige, og så er det spørgsmålet melder sig, ja hvad fanden skal man sige? Hej, hvad så, vil du hjælpe mig med at synge Summer Lovin' i duet? Jeg øver mig helt vildt meget, du ved jeg kan synge i falset. Vil du se et trylletricks, bare vent, jeg kan mere endnu. Tillykke, jeg er hendes kæreste, jeg har sort bælte i Kung Fu. Hej, goddag, hvad så, kommer du til her? Ja, jeg hedder Thyer, hvad fanden, jeg spiller klaver. Han fik ikke en på frakken, for den havde han glemt. Men en over næbet kan jo også være slemt. Uberørt af situationen, Thyer nægter at stoppe. Han vil nemlig have lidt nærkontakt med nøgne damekroppe. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvem der kommer hertil er Lasse Thyer. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvem der kommer hertil er Lasse Thyer. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvem der kommer hertil er Lasse Thyer. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvem der kommer hertil er Lasse Thyer. Videre i programmet, tidsplanen den er stram, for når du møder en tøs, så skal hun først gøres tam. Diskoteket minder mest om en foderstation. Der sidder 4 topmodeller og håndfoder Jon. Det er blevet tid, Tyren, han finder sit offer. Hun er en blanding af en rigmandstøs og en rigtig nasty fluffer. Der er ingen vej tilbage, lad os se hvad der sker. For når Tyren får lidt mund, vil han have endnu mere. God aften, lille frøken, må jeg præsentere mig selv? Jeg er single a la carte, og min far hedder Kjeld. Jeg er den vildeste i byen, alle mine venner kalder mig smartis. Tag 2, betal for en, så tager jeg den, der er gratis. Skovmand og Bue, alle hverdage 6-9 på en af Hit FM. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvem der kommer hertil er Lasse Thyer. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvem der kommer hertil er Lasse Thyer. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvem der kommer hertil er Lasse Thyer. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde dyr, så ved du, hvem der kommer hertil er Lasse Thyer.